jeg skal tale med mennesker, der er ulykkelige, når jeg skal holde foredrag eller arbejde med alle disse ting, som jeg skal overføre til mennesker. Jeg beder til Gud om, at der ikke indblander sig noget, som kan være til skade, men at det alt sammen må være til velsignelse. Så Martinus er pragtfuld, ikke? Så siger han, det er en glimrende vane. Glimrende. Og det han jo oplevede, når han mødte mennesker, det var, at det er jo slet ikke en del af vores kultur med at bede. Altså, det falder os jo svært, ikke også? Det er jo lidt fremmedartet. Og det har Martinus så også i det samme foredrag her i forlængelse af det her, det har han så også en kommentar til. Han siger, man behøver ikke engang at tro på bønden, den virker alligevel. Det med, at man skal tro, det er også en overtro. Der er mange mennesker, for hvem det er nyt at bede. Når der er kommet mennesker til mig, som har været ulykkelige, spørger jeg, beder de ikke til Gud? Beder de Gud? Nej. Jeg kan ikke bede fadervor. Der blander sig så mange tanker ind i fadervor. Ja, men de behøver heller ikke at bede til fadervor. De behøver ikke at bede nogen lang ramse. Hvis de er i en pinlig situation, kan de bare tænke, om de må få lov til at få hjælp til at overvinde denne pinlige situation. Det kan de gøre ved at sende deres tanke mod Gud. Gør de det, selvom de ikke tror på det? Nej, undskyld, gør det, selvom de ikke tror på det. Gør det alligevel. Så skal de nok se, at det kommer til at virke. Ja. Altså, det får jeg lyst til at sige betro. Jeg lærte det først, efter at have lært Martinus at kende. Altså, det er helt klart kommet til mig. Det har jeg ikke haft før. Vi har virkelig bare valgt det. Hvordan har det været? Det har været rart. Altså, jeg føler virkelig, at jeg har kontakt. Så nogle gange behøver jeg ikke bede, altså fordi det kommer, fordi jeg er i mit flow, ikke? Altså, no. Men det er først kommet til mig, efter jeg lærte Martinus at kende. Så det har det betydet for mig også. Ja. Men det er måske også noget, der karakteriserer Martinus, er jo ikke alle åndelige retninger, men nogle åndelige retninger, han betoner det, at Guds forhold er så fuldstændig essentielt. Og det har jeg så lært via første gang, jeg var i Odense. Så det er jo ikke, fordi det er så længe siden. Men ja, og det der med, at bønnen, det er det. Altså, man kigger måske omkring efter hjælpemidler, eller hvad, eller jeg skal udvikle mig, eller et eller andet, ikke? Men det, der allernærmest og ligger helt fuldstændig lige for, det er jo så at vende sig til, at der er hjælp at hente. Det har i hvert fald været stærkt og godt. Ja. Så det er også det, jeg ligesom, er min konklusion på det her, at bønnen er den enkelte faktor, der er størst indflydelse på, hvordan vi oplever livet under de omstændigheder, vi nogle gange lever. Nu siger videre, når man beder hver dag, bliver det en levende virkelighed, som man ikke kan undvære. Man kommer til at gå igennem verden med en umådelig tryghed. Når man beder, når man har Gud med i alle sine foretagender, er man hævet over al angst og frygt, uanset hvad man møder. Og det jeg mener i hvert fald, det er det, kom frem til undervejs i den her proces med at forberede det foredrag, det var, at jeg tænker, at de her fem erkendelser, de er vigtige, og hvis man har dem som en integreret del af sin bevidsthed og sin daglige praksis, så har man gode forudsætninger for at tilbagelægge de sidste stadier af vejen mod at blive et menneske i Guds billede. Og så synes jeg måske, at vi til allersidst, der synes jeg måske lige, at vi skal slutte af med et citat af Martinus, hvor han beskriver, hvad det vil sige at nå frem. Hvad det er, der venter os, når omskabelsen er tilbragt. Og det skriver han om i den artikelserie, der kom i Kosmosstedet Bibelen i Bibelen. Han skriver igen i Martinus, når han er i sit poetiske hjørne, ikke, og så skriver han så fantastisk smukt. Han skriver, og se ind i den kulsorte nat, ind i den bedende sjæl, flammer lyset fra Guds engels strålevalg. Og med sin overjordiske hånd, tør det himmelske sendebrud, dødsangsen gået i sveddråber fra det lidende væsen. Et under er sket, dyr der er blevet menneske. Til hvor Guds billede kommer til syne på det levende kors af kød og blod, der er mesteren født. Der er Kristus blevet levende, der er det guddommen selv, der taler.
Og først her er vi færdige med Via Dolorosa. Først her er smertens vej tilendebragt, opfyldelsen af næstekærlighedsloven fuldbragt, og vor ånd og sjæl helt overgivet i guddommens varetægt. Og således forbundet med den almægtige guddom, eller værende ét med den evige fader, hænge stridsvagt, fængsler, tortur, død og grave holdes fast. Vi evigheden, tiden og rummet, vi sandheden, vejen og livet. Så med de ord vil jeg gerne slutte. Med de ord vil jeg. Tak, Jesus.